Hvordan startede det hele så? Hvilken skole gik du på? Hvor gammel var du? Jo, det startede i 6. klasse. Jeg var omkring 11 år, og jeg gik på Furesø Privatskole. Mm. Hvad var det første, hvad kan man kalde det, forbrydelse? Jeg tror, det var stjæle cykler og så videre. Power and the money and the power. Minute after minute, hour after hour, everybody's running, but half of them ain't looking what's going on. Hvordan kom du så længere ind i bandemiljøet? Man blev jo ikke bandemødet bare af at stjæle cykler. Nej, jeg gik alene hjem en dag, og så mødte jeg en, der hedder Olli. And my homies is down, so don't arouse my anger. Fool, death ain't nothing but a heartbeat away. I'm living life, do or die. What can I say? I'm 23 now, but will I live to see 24? The way things is going, I don't know. Tell me why are we so blind to see that the ones we hurt are you and me? We've been spending most of the night living in the gangster's paradise. We've been spending most of the night living in the... Efter du havde mødt ham, så begyndte du så at være mere sammen med ham, eller så du ham igen? Ja, vi begyndte at hænge meget ude efter skole og Living in the gangster's paradise. We keep spending most of our lives living in the gangster's paradise. We keep spending most of our lives living in the gangster's paradise. Power and the money and the power. Minute after minute, hour after hour, everybody's running, but half of them ain't looking what's going on in the kitchen. But I don't know what's Hvordan gik det så i skolen i den periode, hvor du kom længere ind i bandemiljøet? Jo, i starten af 7. klasse begyndte jeg at blive mere og mere ukoncentreret i timerne, på grund af det, jeg var ude i. Hej. Hej. I har historie i dag, som I nok ved, og vi skal have om indkærerne. Nu vil jeg fortælle mig, hvad indkæret var. Ja, Rollo. Altså en indkald, det var en slags indian, der elskede at spise gulerødder til aftensmad og frokost. Faktisk tager du fejl. Det var kartofler. Godt du kunne komme. Du skal kunne prøve at lukke døren den anden gang, så vi andre kan fortsætte undervisningen inden for stykket. Nå. Så må jeg jo ikke spise, om du gør det. Det er godt. Det er derfor, du får minus 3 og han får 12. Ja. Nå. Skal vi fortsætte undervisningen, hvis du ikke har flere indvendinger? Ja. Hvad havde det så konsekvenser for dig, at du slet ikke ville smage på skolen? Jo, jeg fik et møde med SSP'eren på skolen, og den så med, at jeg blev bortvist. Kom ind. Hej. Hej Torben. Jeg har en elev, jeg gerne vil tale med dig om. Nå, hvem er det? Kasper, 7x. Ja, Okay. Han er virkelig meget ufokuseret. altså i timerne eller? Meget. Han lukker i søvn og kom rigtig lang tid for sent. Kan du ikke prøve at tage en samtale med ham? Jeg ved ikke, om han er på vej med noget skidt. Det er skal nok prøve at snakke med ham. Godt, du siger. Det er synd, han er meget vigtigt. Kasper til SSB's kontor. Goddag, Kasper. Jeg har kaldt op på dit kontor, fordi jeg har snakket med din lærer, og han siger, at du arbejder meget ukoncentreret i timerne, og du kommer altid for sent, når du laver aldrig nogensinde dine lektier. Hvad har du at sige til det? Men er du på vej ud i noget dårligt, eller
selskab eller noget? Okay. Jeg tror, at jeg bliver nødt til at tage fat i det her og lige snakke med dem om det, så vi sørger for, at du ikke kommer ud med noget dårligt. Okay. Men ja, så går det bare. Hjalp det så at komme ind på en ny skole? Hvad var det for en skole? Det var Bystopskolen, og nej, det hjalp ikke sådan rigtigt, for jeg kendte mange igennem bandemiljøet, blandt andet Olli. The shadow of death. I take a look at my life and realize there's nothing left. Cause I've been blasting and laughing so long that even my mama thinks that my... På din nye skole, hvad for nogle dårlige ting gjorde du så? Jo, jeg begyndte at handle og sælge med piller, blandt andet ecstasy og mange andre forskellige piller. Thinks that my mind is gone, but I ain't never crossed a man that didn't deserve it. Me be treated like a punk, you know that's unheard of. You better watch how you're talking and where you're walking, or you and your homies might be lying in chalk. I really hate the trip, but I gotta low. As they croak, I see myself. Hvad skete der så efter folkeskolen? Jo, min mor døde af overdosis af sovepiller, og så indså jeg, at der var noget lort, jeg var ude af, og så opsøgte jeg BP, Bande-Exit-programmet. Og hvad er Bande-Exit-programmet? Det er dem, der står for, at bandemedlemmer har en chance for at komme ud af bandemiljøet og starte et normalt liv og starte forfra. Ja. Nu. Hvad gjorde Bande-Exit-programmet så for dig? Jo, de hjalp mig igennem hverdagen og gav mig en mentor til at lære mig de simple ting i hverdagen, som jeg havde aldrig lært at købe ind og sådan nogle ting, så det fik jeg lært. Hvad så med, boede du stadig sammen, der hvor alle dine venner boede? Nej, det fik mig omflyttet her til det her hus. But we all move along, I don't try to pretend, cause all my friends lie in my head. I don't care what you think. Hvad skete der så efter Bande-Exit-programmet? Jo, jeg fik mig et normalt liv og en kæreste. Hvad med arbejde? Jo, jeg har et arbejde som serviceassistent i Suarez. I don't care what you think, and let's think about me. Yeah. I'm so selfish, no help for helpless. Look at me, you'll see how I know you felt it break down deep down in my fiery hell. With the flames flickering dance down inside of me melting. I need to know now that it's good so I can let it go. Edible piece of my soul, eight in my hands slow. I invented sweat, popping bottles, putting supermodels in the cab. Proof, I guess I got my swagger back. Truth, new watch alert, Hublots, or the big face rollie, I got two of those. Arm out the window through the city, I maneuver slow. Cut back, snap back, see my cut through the holes. Damn, Easy and Hov, where the hell you been? Niggas talk.